Jeg vil lige vise jer den her opgave, fordi her skal I prøve at lave noget, I aldrig har prøvet før. Eller det kan godt være, I har, men ikke hos mig. Vi har her en opgave omkring Nana, og hun får 5.000 kroner sat ind på sin konto med en rente på 4% pro anno. Og pro anno, det betyder procent. Så står der, at vi skal udfylde resten af skemaet herunder, så det viser, hvor meget der står på kontoen hver af de første 10 år. Og måden man gør det på, det er simpelthen, at man dobbeltklikker bare på skemaet. Så kan vi se, at beløbet bliver sat ind, det er 5.000 kroner. Og det første år får hun 200 kroner i rente. Og derefter har hun så 5.000 kroner plus 200 kroner. Så skal vi lave det næste her. Og måden jeg beregner på, det er ved at sige, det beløb jeg har på min konti. Så går jeg simpelthen ned og klikker her. Jeg prøver lige igen. Lig med. Og så går jeg simpelthen ned og klikker her. Og så siger jeg gange med 0,04, for det var renten i procent. Og så klikker jeg. Så kan jeg se, at jeg året efter får 208 kroner i renter. Og det jeg så har på kontoen nu, det er lige med det jeg havde før, plus de 208. Og så er det så smart, fordi jeg har brugt det der med referencer. Jeg har ikke skrevet tallene her. Jeg har simpelthen bare sagt, at 5.200 er lige med feltet C3. Så kan jeg simpelthen gøre det, jeg lige siger. Jeg trækker. Jeg kan trække hele vejen hen, men nu trækker jeg kun noget vejen. Og jeg trækker. Så kan I se, nu er jeg kommet til 6. år. Og jeg kunne også godt fortsætte til 10. Det vælger jeg ikke, fordi de tal vil jeg ikke vise jer. Men nu bliver jeg så bedt om at længere nede på siden, der er vi ikke kommet ned til nu. Men der bliver jeg simpelthen bedt om, at jeg skal tegne udviklingen ind i et koordinatsystem. Og renten, den er ikke interesseret her med. Så der højre klikker jeg hen, og så siger jeg skjul. Så kan jeg lige tage tabellen hele vejen hen. Og så kan jeg gå op og sige indsæt. Og så kan jeg vælge et diagram. Og det diagram jeg vælger, det er et XY punktdiagram med lige linjer.